DAG, Dansk Autogenbrug, arbejder med bilen som en del af miljøkredsløbet. Det betyder, at 85% af en skrotbil enten genbruges eller indgår som materiale til genvinding. Det betyder også, at både miljø og samfundsøkonomi skånes. DAG's slogan er derfor: vi skåner miljø og økonomi. Vore medlemmer har et stort udvalg af gode kvalitetsbestemte reservedele til meget rimelige priser. I DAG har vi medlemmer over hele landet, og knap halvdelen af de 100.000 biler, der skrottes i Danmark hvert år, håndteres af DAG-medlemmer. DAG-mærket garanterer dig, at alle miljøregler respekteres, og at alle reservedele til genbrug er funktions- og kvalitetstestede, og de sælges med reklamationsret. Hver dag modtager vores medlemmer biler til skrotning, og der er tale om både trafikskadede, næsten nye biler og udtjente biler. Alle modtagende biler miljøbehandles, og sådan her går det til. Når du kommer med en bil til os, beder vi om at se legitimation og bilens registreringsattest. For at gøre det hele lettere for dig, ordner vi også papirarbejdet, sikrer afmelding og at du får skrotningsgodtgørelse. Som bevis får du en kopi af skrotningsattesten, forudsætningen for at du kan få godtgørelsen. I fuld overensstemmelse med Miljøstyrelsens bestemmelser tømmes bilen for alle farlige væsker. Oliefilter og akkumulator fjernes. Også bilens glas skal fjernes med henblik på genbrug. Airbags og selestrammere, eksplosive som de er, fjernes også helt i overensstemmelse med lovgivningens forskrifter. De reservedele, der er egnet til genbrug, udtages og registreres med angivelse af bilmærke, type og årgang. Delene funktions- og kvalitetstestes, mærkes med kvalitetsbetegnelse og indføres i vores EDB-systemer, inden de lægges på plads på lageret. Man kan derefter søge på flere millioner reservedele i vores EDB-systemer, sådan at vi let kan finde den del, du har brug for. Og man kan oven i købet søge på internettet. De dele, der ikke kan genbruges, går til materialegenvinding, for eksempel til shreddere til metalgenvinding.
Lovgivningen stiller store miljøkrav til autoophug. Alle medlemmer af DRG er derfor miljøcertificeret i henhold til ISO 14001-standarden og opfylder derfor Miljøstyrelsens krav 100%.